Ja, hej Sten. Jeg vil gennemgå, jeg har om emnet varmelære, og jeg vil se på under isolering og varmegennemstrømning. Yes, de formler jeg vil se på, det er så selvfølgelig formlen for varmegennemstrømning, for hvordan man udregner, hvor meget varmegennemstrømning der er i et givet materiale. Jeg vil se på varmeoverføringskoefficienten for et givet materiale, og jeg vil se på effektformlen. Før jeg starter på at gå igennem det her med varmegennemstrømning og koefficienten og formlen, så vil jeg se på effektformlen. Effektformlen ser således ud. P er lig med delta E divideret med delta lille t. P er effekten, og det er ændringen i energi divideret med ændringen i sekunder, eller i tid. Det bliver målt i de her ting. Effekten, P, bliver målt i delta, eller bare i watt. Energien bliver målt i joule. Og lille t, som er tid, bliver målt i sekunder. Yes. Hvis vi så forestiller os, at vi har et givet materiale i en væg, som har en, hvis vi starter med at se på varmeoverføringskoefficienten, som har en varmeoverføringskoefficient, som er lambda, og den har en bestemt typelse, som er L. Lambda bliver målt i watt, divideret med meter gange Kelvin. Yes. Hvis vi så skal se på formlen for, hvordan man udregner, hvor meget varmegennemstrømning der er gennem den her væg, så udregner man det ved at sige phi phi er varmegennemstrømningen, phi er lige med arealet, gange med lambda, divideret med længden, eller tykkelsen af materialet, gange med gange med delta store T. Hvis vi kigger på den her form, så A, det er arealet af det her materiale her, det er, hvis vi ser på det fra siden, det er længden gange med højden af materialet. Det er det her, A. A er målt i meter i anden. Så kan vi se på delta T, som er temperaturforskellen på den ene side af væggen og den anden side af væggen. Så det er T1 T1 og T2. Man kan også sige det er meget, så 2 og så T1. Delta T udregner man ved at sige, det var delta T, som vi snakker om, det er delta temperaturen, som bliver af forskellen af temperaturen på den ene og den anden side. Ja, så kan man sige T2 minus T1, og det bliver så målt i og det bliver så målt i Kelvin. Det her det kan vi så gøre ved at sige, i stedet for at kalde det her lambda divideret med U, eller divideret med L, det er også kaldet for A, eller kaldet for en U-værdi,
gange som delta t. En u-værdi, det er det samme som u er lige med lambda divideret med L. Og så kan man så sige, hvis man dividerer en L, som er en tykkelse, altså en meter, så kan vi så regne ud, hvad U skal være. Hvad U skal beregnes i, det er så, hvis du tager lambda og dividerer med L, og dividerer med L, som er en meter, så er U med, hvis vi ser på, hvad lambda var, så watt divideret med meter gange Kelvin. Men så skulle vi gange med tykkelsen af den, det vil så sige, at det er meter divideret meter, eller en meter divideret med, altså V er divideret med meter, og så gange, og så endnu divideret med meter, det vil så sige, at det bliver meter i anden. Yes. Så kan vi se, at om phi bliver målt i watt, så kan vi sige, så kan vi tage udgangspunkt i U, der ganger du med A, og U er watt divideret med meter anden gange Kelvin, så hvis du ganger med A, så går meter ud. Så vi gør sådan her. Meter i anden. Meter i anden gange Kelvin. Men, som sagt før, at når du ganger med A, så går bare meter ud. Og når du ganger med K, så går, altså, du ganger også med delta T, som bliver målt i Kelvin. Så K også ud, det vil sige, at phi bliver målt i watt. Hvor tid har jeg? Jeg har brugt 7 minutter. Okay, jeg vil nu fortælle omkring bølger, og det her, det er en bølge. For bølgen er der nogle forskellige vigtige ting, at der sker ved bølgen, og om hvordan bølgen er formet. Der er den her længde, hvilket er længden imellem hver oscillation på x-aksen, eller på det her led af bølgen. Det bliver betegnet med tegnet lambda. En oscillation, det er en bevægelse, hvorefter at der sker en bevægelse det samme igen. Så ligesom man har en cirkel, hvor man starter ved et punkt, går hele vejen rundt, og så hver runde det er sådan en oscillation. Det er det samme her, ned op, ned op, ned op, og så videre. Længden på det er så lambda. Og oscillationerne, den måler man i tiden det tager at tage en oscillation, og det bruger man så tegner t til. Så t, det er tid på oscillation. Tid på oscillationen, ikke? Og hastigheden af den her bølge bevæger sig med igennem, hvad nu en medie det bevæger sig igennem, er fundet ud af ved at tage lambda og dividere med t. Og det giver så hastigheden velocity. Oscillationer kan man også beskrive ved hjælp af frekvens. Det bliver så målt i hertz. Frekvens er defineret som 1 divideret med t. Så det er bare, hvor mange sker der per sekund, ikke? For det er 1 divideret med hvad tid det tager at tage en oscillation. Ja. Videre til vigtigere bølgeegenskaber og ting. Jeg har så forklaret omkring diffraktion af lys, eller refraktion af lys. Scenariet, der sker, er, at man har en overflade her, hvor man har et medie her. Vi kalder det medie 2, og vi har et medie her. Medie 1. Det der så sker, da vi har en lysstråle, at der har en eller anden indgangsvinkel. Den kommer så herfra ind, og så rammer den her, og så ryger den så igennem, i stedet for at reflektere. Vinklen, hvorved den bevæger sig igennem
kan udregnes ud fra konstanter vedrørende de to medier og vinklerne. Vinklen er den increment på. Det man gør, det er, at man laver en ortogonal linje ved overfladen, der man rammer på. Og så derefter, så måler man vinklen, som indfaldsvinklen, måler man her i forhold til den ortogonale linje, at den falder ind på. Og udfaldsvinklen, det er så den her, hvilket er med en ortogonal linje. Og den anden ting, der kommer ud igen, lyset. Det gælder for lys. Ja. Ligningen, der bestemmer det her, er som følgende. Som følgende. Og hastigheden, det er så hastigheden på bølgen, fordi hastigheden på bølgen er forskellig i det her medie og det her medie. Hvis de er forskellige n og n, det er så hastigheden, at de bevæger sig i mediet. Ja, så n det er et mål for, hvor meget langsommere de er i mediet, end de er i lys. N som følgende. Det er V per C. Så det er hastigheden per hastigheden, der bevæger sig i forhold til lyset. Ja. Nej, det er omvendt. Ja, det er korrekt. Okay. Indfaldsvinklen ændres så her. Lad os sige, at det her er et vand, så er det et n på en eller anden værdi, og lad os sige, at det er luft, så er det en n på en anden værdi. Det her har så en lavere n-værdi end det her, og derfor bevæger lyset så hurtigere i det medie, og derfor drejer det sig også anderledes, når det kommer ind i et andet medie. Man kan regne ud, hvor meget det drejer sig ved at isolere vinklen herover, da man kender n. Så lad os sige, at vi slår n2 og n1 op. Den kommer fra den her retning af. Vi måler vinklen, hvorved den kommer ind. Ja, så kan vi jo egentlig tage og isolere udgangsvinklen ved at tage og gange helt udgangsvinklen og dividere med hele det her. Det kommer så til at give os sin i divideret med lige med sin u divideret med n2 over n1. Så kan vi så tage cosin af det her, og så kan vi så finde vinklen, hvorved den falder ud her. Og så får vi dermed, at den her går ind her, og så tager den en lidt anderledes vinkel herover. Den her vej eller den her vej ud for hvad for materiale her. Ja, og det er refraktion af lys. Okay. Videre til gitterligningen. Gitterligningen. Tilfældet. Man har et gitter her, som er huller. Der kommer lys ind igennem herover. Og lyset rammer sig her, og i stedet for bare at gå igennem, så det der sker er, at den er bølger af lys, ude på hvor lyset så kommer til at befinde sig. Og de kommer til at lægge sig sådan her, ligesom bølger gør. Bølget. Og det, at gitterligningen så har med at gøre, er, hvor der sker positiv bølgedannelse og negativ bølgedannelse. Det vil sige, når der sker bølger oven på hinanden, så bliver de dobbelt så høje, og når der kommer dale oven på hinanden, så bliver de dobbelt så lave. Det er der som formel for, og den er altså selvfølgelig nu. Sinus til phi n gange med d er lige med n gange bølgelængden. Og bølgelængden er jo det her stykke imellem her. Jeg tegner kun bølgetoppen her. Okay, og det beskriver, det er, hvis du tegner en lige stregvej fra her, så det repræsenterer
0 ind. Så vil du derefter få nogle andre streger ud fra her, hvor der kommer til at være de her linjer, der kommer til at være det her mønster, at der kommer til at være en årtal af bøgetoppe der. Det kommer til at være 1, og så kommer der til at være flere, der kommer til at være 2. Så kan du så skifte vinklen ud her. Sinusvinklen. Det er så vinklen imellem her. Så sinus til n, til phi n, 1, det vil være den her vinkel her, og så den her vinkel, og så videre. D, det er området imellem bølgekilderne. Så det er den her distance, der er mellem der. N, det er selvfølgelig hver en af dem her, man gør det for. Og bølgelængden, det er bølgen n. Hvad er det? Bølgelængde. Ja, og det er den beskriver, og det passer. Så det er bare dejligt. Og det var alt for i dag. Jeg vil gerne fortælle noget om gas og væsker. Og i den forbindelse vil jeg godt fortælle noget om Archimedes lov. Som siger... Archimedes lov beskriver noget om den kraft, der får et legeme i en væske til at flyde, kan man sige. Formlen Archimedes lov siger, opdriftskraften er lige med densiteten gange volumen gange tyngdeacceleration. Opdriftskraften bliver målt i newton, og det er kilo over meter i sekundet i dag. V, det er volumen, og det bliver målt i meter i tredje, og så er der O, det er densitet, som måles i kilo over meter i tredje, og så er der tyngdeaccelerationen, som er en konstant, og der er 9,82 meter sekundet i anden. Så vil jeg også starte med at se på formlen for tryk, som siger, P er lige med kraften over arealet. Kraften, det kan også skrives som masse gange tyngdeacceleration, så det vil jeg sætte ind i formlen. Masse, det kan også skrives som densitet gange med volumen. Så det vil jeg også sætte ind i formlen. I stedet for M. Altså. Og i stedet for volumen, der kan man skrive højde gange arealet. Hvis det selvfølgelig er ting, hvor man kan bruge den der form. Og det vil altså også sætte ind. Så vi får P er lige med så vil arealet gå ud med hinanden. Så vi får at tryk er lige med densitet gange højde gange tyngdeacceleration. Og så vil jeg vende tilbage til Archimedes lov. Hvis man ser på har man et vægtbassin her. Og nede i den ligger der en bibliotek. Og her på toppen,
der er der et tryk, P top, og i bunden er der et tryk, der hedder P. Og det er også lige med en opdrift. Så siger man trykket i bunden gange arealet af den der flade minus trykket i toppen gange arealet af fladen. Det kan man også skrive som det første tryk gange arealet minus det første eller andet tryk gange arealet. Og her kan man så se, at hvis man tager det i parentes, der kan man sætte U eller A uden for parentesen. Så man får at. Det her, det kan man også skrive som, eller det der P1 minus P2, kan man også skrive som delta P. Så man får en opdragskraft, den er lige med areal gange ændring af spil. Og så er vi ved at have tilbage til en udledning herovre. Det er den formel, jeg så har for P her, vil jeg så sætte ind her. Så vi får at som vi også så herovre, så er arealet gange højden lige med volumen. Så det vil jeg samle sammen til her, så vi får set, at det er densitet gange volumen gange G. Og det er så udledningen, hvad er udledningen tager til nedslag.